skal jeg have en beer-lot? Skal jeg to? Skal jeg have en lille håndfuld? Det er ikke beer-lots, det er pear-lots. Mm. Du sagde pear-lot. Pear-lot. Jeg blev så blandt mit op, for jeg er simpelthen sådan en stor pussy. Nå. Nu ligner de da hinanden. Mm. Nå ja. Men ja, fortsæt. Mhm. Der er du. Ja, det kan jeg. Headshot. Hvad fuck, der er en skud mig bag. Jeg koncentrerer mig. Nej. Okay, granat. Nej. Hvad? Du kan altså en granat ind til os. Nej. Hvad laver du? Så skal jeg lige... Nej, jeg er ikke død nu. Hvad gør jeg nu? Nu skal jeg bare... Nu skal jeg hente dig, så jeg kan lide dig. Graver jeg. Nej! Prøv igen. Vi skal have et shot. Så er der mere action i det. Skål. Skål, Rasmus. Ja. Åh, pussy. Det er lidt ligesom... jeg har smagt det før. Det er lidt ligesom sådan noget... Mint, mentol. Au. Det er ligesom, at jeg bliver bedre til at skyde, når jeg er fuld. Jeg er ikke fuldt i løbet. Ej, det gør så ikke. Ja, jeg er nødt til at blande mig op, for jeg er sådan en positiv. Jeg har aldrig kunne lide stærke ting, ligesom at lade kæs. Jeg har aldrig kunne den op. Ja, det er det værste, det er det værste. Det er det nu er vi lovet. Det er svin. Oh, hvad er jeg kan også se på dig, at du lyser jo helt rød, fordi du har alt opmærksomheden. Du er simpelthen attention over så. Og hvis jeg er blå... Hvis jeg er blå, så, så er der ingen, der er på mig. Det er sjovt, lige når der er noget action. Ja. Nej! Hvor er de henne? Ja, det er op. Nej, ikke igen! Hvad gør I, Rasmus? Okay, vi tager lige noget øl. Ja. Fordi det her, hvis vi gør det her 15 gange, det går ikke. 15 shots lige ud. Det er ligesom når man fylder 15 år. Det går ikke. Jeg er 20. Bare lige information. Jeg tror ikke, man gør sådan noget, når man bliver 15. Ja, nu tager jeg bare sådan noget. Dejlig øl. Nu skal man skumle lidt ud, fordi jeg er lige derude. Hvad er det, du kan droppe med? They got a mountain gun, Steffen. A mountain gun? Ja, det er sådan en crazy maskine. Så. Har jeg flere granat nu? Det er kartofler, Steffen. Kartofler? Kartofler. Hallo, nej, det gør jeg. Ah, fuck. Det er lige stadigvæk. Jamen, jeg tror, der er flere. Ja. Hvor er det spændende? Ja. Jeg skal få mig. Hahaha. Jeg bruger at gå så meget tilbage som... Vi bruger HD, fuld HD kamera. Og selvom det bare skal være oppe i hjørnet næsten. Eller, det ved jeg ikke. Vi er lige her i hjørnet, som vi kan se i spillet lige dernede. Ja. Dernede. Eller dernede. Who knows. Nå, men, det kan også være der. Men det er fordi, det her kamera, det stopper hver 10. minut cirka. Og jeg ved ikke hvorfor, jeg har prøvet at fikse det. Jeg ved ikke hvad jeg skal gøre. Sorry. Så jeg bliver nødt til at genstarte kameraet hver 10. minut. Okay, jeg prøver at komme tilbage så meget tilbage som muligt.
hvor mange skud skal vi lige have? Jamen, det bliver der mange. Fuck, man, han sparker mig, han raper mig! Jeg bliver rapet! Nej. Han rapede mig. Nej, så lad mig løbe frem, for at I alle sammen er skudt. Rasmus, det er en taktik. Jeg blev rapet. Jeg har mistet min borehole virginity. Prøv lige vand. Når den starter igen, så trykker jeg på pause. Fordi vi skal lige have noget drikkelse. Jeg skal prøve noget Bailey, eller hvad hedder det? Jo, det hedder Bailey, tror jeg. Jo, Bailey. Måske lige en også. Bailey, the original. Måske lige en også lige fylde op. Hey, det står der faktisk. The original Irish cream. Mm. Irsk creme. Det er noget af det bedste. Sådan lige 50-50. Lige sådan pussy. Og jeg tager lige noget 100-100. Nej, det kan være, den skal lige rystes først. Det er fordi, du er en viking. Jeg er en viking. Skal jeg ikke ryste den på? Here we go, the Viking game is on. Viking, Viking, Okay. Klar? Ja. Viking, Okay, vi kan stå her. Vi har kun én granat. Hvordan laver I sådan en lille mand? Hvordan får jeg sniper? Det gjorde jeg også. Nej, det var helt derovre. Hvor griner? Gemmer han sig? Dumme spiller. Hva? Så tog du den, hva? Så tog du den lige bare på hovedet. Og dig, hva? Not sure if all is there, mate. Der går vi ved, jeg får... sniper på. Nå, det skal jeg vist vælge manuelt ind i... Nå ja, det kan sgu da godt være. Men det er sådan. Det skal jeg. Der er meget... Det skal så mange skud, Rasmus. Der er mange meget arbejde, skal jeg spille. Det skal så mange skud, Rasmus. Jamen, den arme mig ikke. Sådan lige i hovedet. Oh, fuck, nu skal jeg mod den boss. Skal han lige i veneren? Okay, vi tager sammen. Ja. Men nu tager vi os bare mere sammen. Så prøv at vente med at gå derhen, når der ikke kommer flere. Eller når du giver en pause, fordi der kommer garanteret flere. Vent. Der kommer garanteret flere. Au, er det skudt lige i numsen? Det kan være, man skal defuse den der med en granat. Okay, der er en der. Kom. Der på baben der. Du må svine. Kom frem. Prøv at se, der er sådan nogle kyllinger i det her spil. Au! Au! Okay, det vil sige, at jeg kan gå lidt frem, mens der du har alt opmærksomhed. Ja, det er det point. Lad os skyde den ind, Åh, godt, det er døden. Ah, nu her jeg alt opmærksomhed. Oh, fuck, der er ingen. Så kom der op. Der er en der. Nå, det er så, nej, det er den der maskine der. Ja, det er det, der var... Det er det, der var... Har du granater? Ja, jeg har en. Tror du, du kaste den dernede? Du skal tage alle hans opmærksomhed, så retter den sig mod dig jo. Nå ja. Så kan jeg skyde ham. Au! Sådan der. Som skyds for at tage opmærksomhed. Og så tager jeg granat. Det var tæt på det der. Sådan. Tror jeg. Nej. Ah! Yes, godt Rasmus! Jeg er så dygtig, ja. Prøv at se, når vi bliver halvfulde, så er vi sådan lidt mere... Så kan vi tænke bedre. Ej, fuck. Det er hernede. Prøv at se, det er også altid, når jeg bliver lidt halvfulde, så er jeg lidt mere koncentreret. Og så lige forløbig. På et tidspunkt, så får vi bare op i det hele. Ej, jeg har ikke flere skud. Kan jeg få dem? Så skal vi til herinde og lave en grab transformation og sådan noget. Kan vi gøre det nu? Så hvis jeg tror, vi skal i sikkerhed først. Fuck, jeg har ikke flere skud. Ja, der er jeg. Hvor er du henne, Rasp? Okay, hvis vi lige i sikkerhed. Jeg er lige her. Prøv at se. Hvis I lægger mærke til det, så er det ligesom, at jeg har koncentrationen mere, når jeg er fuld.
Halvfuld. Jeg er ikke fuld endnu. Halvfuld. Nej, ikke fuld. Jeg har min kæft. Jeg er ikke fuld. Så siger jeg det selv. Flot. Nej, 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 nej! Nå, du er i derhen. Ja, jeg har trykket på den her ting. Rasmus, hvis de kommer herhen, jeg er død. Jeg har 4 skud. Er det ikke 4, der står? Jo. Ja. Hey! Der er sådan mærke. Ikke en, tror jeg. Hvor er det henne? Nå, der. Den er på den anden side af et eller andet måde. Den anden side? Ja. I en anden lokal. Prøv at se. Hej, hej! Jeg flatter inde. Der var en der. Der er endnu sådan en mountain gun. Ja, skyd, skyd der til højre, der kan du ikke se en, der er lige til højre, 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 højre. Der er der en. Skyd dem. Ja, hvor? Han er lige der foran dig. Nå, der. Ikke løs. Nej! Nej, det er rigtigt. Nej, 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 Rasmus. Nej! No, reload, reload, reload! Nej, for helvede. Jeg har ikke flere skud. Jamen, jeg skyder ikke. Jeg skal skyde mig, jeg skal ned. Kan jeg ikke slå på mig ned, eller knife? Jamen, jeg har slået ned. Eller skudt. Gå hen. Ja, det er du nødt til. Ellers dør vi. Hvor er du henne? Fuck, det er en der! Skyd, skyd! Jeg skyder mig i pikken! Åh, han døde! Hvor er du henne? Der. Jeg skyder, skyd, skyd! Ej, ja, nu er det ikke noget. Heal, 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 heal! Jamen, det gør jeg også! Oh, det var dejligt. Tak fordi du lige tog mig der. Det har jeg lige brug for. Tak fordi du lige klod mig der. Det var lige det, jeg manglede. Okay, nu kan jeg så gå ind og lave... Nej, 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 nej! Nu kan jeg så lave webcustomation. Hvor? Tryk trekant og så ned. Trekant? Hold trekant ned. Hold trekant ned og så op. Eller ned, er det. Waiting for partner. Ja, accept, kom. Så nu kommer det ind. Uha. Så vælger jeg den her AK. Er det ikke AK? Jo, AK super. Yes. Og så hvis du tryk på trekant, så kan du customize. Og nu kan jeg også huske, hvordan man laver, hvordan man vælger sådan en snipergun. Det kan jeg godt, det kan jeg også godt huske nu. Det er fint, alt det her standard. Du kan også vælge style, så kommer der skin på. Nej, det vil jeg ikke. Sådan der. Og hvad så? Så bare ud, back to game. Bold. Hvor står det henne? Bold. What is it? What is it? What is it?